Du løfter mig op i halsen, mens han griner og borer mig ind i maven med en boremaskine. Mit navn er Martin Andersen, og jeg er 32 år gammel. For 4 år siden, i 2013, der trak jeg mig fra rockmiljøet. Og da jeg slutter som 28-årig efter 12 år, da jeg er præsident med ansvar for 2 afdelinger. Virker det at give længere straf og hårdere straf? Jeg kender ikke min biologiske far. Han vil ikke kendes med mig. Den bedste stepfar, jeg havde, Claus, han skød sig selv, da jeg var 7 år gammel med et jagtgevær, imens jeg er sammen med ham. Og jeg vil aldrig glemme lyden og lugten af det der. Og fordi det er et jagtgevær, hvor løbende sidder på siden af hinanden, og han står med siden til mig, så ligner det, at han smiler, fordi geværet udvider hans mund jo. Men det gør han så ikke. Min mor, som ikke var særlig gammel på det tidspunkt, så i en alder af 23, der stod hun med 3 børn, og en mand, der lige har begået selvmord. Så hun finder sig mænd herfra, som afspejler det, som hun har inde i sig selv, som selvfølgelig er kaos. Så de bliver dårligere og dårligere, som tiden går, de mænd. Som 9-årig er der en af dem, som jeg husker ret tydeligt, som løfter mig op i halsen, mens han griner og borer mig ind i maven med en boremaskine. Et år efter, der jagter han mig rundt ind i stuen med en kniv og prøver at slå mig ihjel. Og jeg kan huske, han var faktisk den første gut, da jeg prøvede at gå imellem en mand, der prøvede at banke min mor, hvor jeg vågner op 3 dage senere på et hospital og har brækket ribbenene. Det der, det gør, jeg var vred, jeg var udadreagerende. Men da jeg kommer i nærheden af et rockermiljø, hvor det er okay at være vild, og det er okay at være vred, og hvis jeg sprang en sikring og kom til at banke en eller anden, så lige pludselig så var det ikke mig, der var galt på den længere. Jeg var et forbillede. Det var en spidskompetence, at jeg var så voldsparat. Så alle de her ting, der gjorde, at jeg følte mig tilpas inde i et rockermiljø, der gjorde, at jeg følte mig hjemme, at jeg ikke følte, at jeg var dårlig længere, at jeg følte, at jeg var stærk, at jeg var nærmere af succes, at jeg var kompetent. Hvor lang en straf skal du give mig for at fjerne min opvækst?